Hej, her er lige en sommerhilsen. Jeg sidder herovre på kirkegården, og solen skinner, og himlen er blå, og med træstammer og grønne træblade i baggrunden. Jeg har lige lavet en video til mit Sense and Respond community, til vores juli Sense and Respond Circle. Den handler om integritet, om Sense and Respond som et værktøj til integritet. Måske er du nysgerrig på det. Så skriver jeg lige linket til, hvordan du kan komme med i communityet. Det kan også være, at du bare holder sommer, og gerne vil bare have det her som en sommerhilsen. Og så er det det er. Ha' en rigtig dejlig sommer. Jeg glæder mig til at se jer alle sammen igen, når I er tilbage fra sommeraktiviteterne alle vejen. Ha' det godt. Vi ses. Hej.